Du är ganska dålig med omfang på den här. Disken. Jag tänker lite efter att man får vatten på en måske i hvert fald ville være en god idé at skrive, at du også er interesseret i at være der efter du blev af. Fordi at så kan vi nok godt selv tænke sig til, at jamen jeg er sikker på, at så kontakter vi dig. Fordi